Hej alle sammen, velkommen til denne video. I dag spiller vi Fortnite. Husk at like og subscribe til Marble Guy. Og jeg håber, I godt kan lide det her video. Så undskyld, hvis jeg allerede har startet lidt op på det. Jeg havde lige lavet en prank war, så kom vi til at sætte den. Men nu er der også kun 58 mennesker tilbage. Så det her bliver en god video her. Nice. Er det der en legendary kiste? Nej. Eller hvad? Okay, fik en. Der er ikke noget rigtigt godt. Jeg skal ikke komme derned. Jeg får altid mange. Jeg fik faktisk. Det går faktisk meget godt for mig lige nu. Jeg må lige lave den. Laver en anden. Mennesker. Yep, cirka så egentlig. Vent. Tror jeg, det der også. Han må også nok leve meget, tror jeg. Like og subscribe, hvis I godt kan lide den her video. Så der kommer jeg bare ned med sådan nogle X. Og jeg er stadig inden for ringen, tror jeg. Det er cool nok. Mig, Lukas og hans venner, vi har lige fået et rigtigt win. Er det ikke rigtigt? Jo. Det var cool. Det var en af mine første wins. Ja, jeg tror, jeg har fået nogle par wins med Lukas. Det var sygt, mand. Ja. Jeg troede ikke, at vi fik et win. Det er heller ikke. Nu er jeg også i level 4. Men jeg vil ønske, vi filmede. Ja. Ham skulle også snakke. Ja, ham skulle også lige snakke lidt. Men måske en anden dag, så kan vi spille også med din ven, som der også hjælper os. Og så kan vi prøve at filme det. Ja. Men skal vi ikke først spørge ham, din ven, om lov, om ham nu må blive filmet? Ja. Jeg kunne se nogle skyder. Fint han. Det er Petronerne, der kommer der. Hvor er han? Han går efter mig. Og her er han. Og der er 2. Og jeg fik ham målet. For altid. Nej, jeg løber bare. 37 mennesker tilbage. Okay. Der kan jeg se ham. Ej, jeg kan ikke få ham. Jeg løber bare. Nej.
Husk at like, subscribe. Ha' en god dag.